Forestil jer, en flok Homo robustae vandrer gennem det visne græs mod den nærmeste klynge træer. Klimaforandringer har erstattet deres grønne skove med knastør savanne. Arten er endnu ikke fuldt tilpasset livet på savannen. Det er trættende for dem at stå oprejst, fordi knæleddet ikke kan fastlåses. Deres alt for store fødder og hofteskorens form, der er et levn fra millioner af års tilpasning til et liv i trækronerne, gør vandreture på sletten langsommelige og udmattende. I horisonten ligger havet, men det interesserer dem ikke, for havet er salt og kan ikke drikkes. Det indeholder heller ikke noget spiseligt, for de spiser kun frugter, planter og rødder. En fjern rumlen bliver til et øredøvende brøl fra jordskorpen, der giver sig. Træer vælter. Flokken bliver kastet rundt af det største jordskælv, verden hidtil har set. Uendelige savanneområder synker i afgrunden bag dem. Klipper skyder op. Træer og buske og sten ruller mod flokken og river adskillige med sig i dybet. De befinder sig på en geologisk mikroplade, lige på det sted, hvor 3 kontinentalplader har trukket sig fra hinanden. En sølvflod af vand vælter ind fra Rødehavet i nord, fra Adenbugten i øst og fra det Indiske Ocean i syd. Da infernoet endelig lægger sig, er de overlevende robustae blevet isoleret fra omverdenen på det, vi i dag kalder Danakiløen. De fleste døde af sult og tørst, eller druknede i det havvand, der overskyllede øen. Resten fortsatte kampen for livet, og fremskyndet af den dramatiske omvæltning i livsbetingelser og isolation, skete evolutionen hurtigt, og der blev udviklet en ny art, der var bedre egnet til livet i og ved havet. Et par millioner år efter naturkatastrofen trak havet mellem Danakiløen og det afrikanske fastland så tilbage og dannede den etiopiske saltslette. De overlevende fra Danakiløen tog atter fastlandet i besiddelse, men som en helt ny art. Homo habilis.